Hej alle sammen. Det er lang tid siden, jeg har lavet en video. Også fordi jeg synes, det er lidt svært at lave det. Jeg synes altid, det er lidt pinligt at se mig selv på film. Men jeg tænkte, jeg ville fortælle jer lidt om et maleri, jeg er blevet færdig med lige nu. Jeg synes bare, det er så fedt, hvis jeg selv skal sige det. Jeg er helt oppe at køre. Jeg har arbejdet hårdt på det i nogle uger, fordi der er så mange bitte små detaljer. Men det er noget, jeg har haft lyst til at lave i lang tid, og nu bliver jeg færdig med det. Så jeg håber, I kan lide det. Jeg lægger et billede op her bagefter, hvor I kan se detaljer, og satser på, at jeg også får lagt et indlæg op på bloggen med masser af fotos, så I rigtig kan se det. Men alle de små detaljer, det er jo selvfølgelig, fordi jeg har siddet og knoklet med en hel masse små vilde blomster, som jeg har haft lyst til at male lige siden sommerferien, og nu er det starten af november. Så det har taget lidt tid, før jeg nåede dertil, hvor det lige var det rigtige maleri. Så alle de fotos, jeg fik taget i sommerferien, mens jeg tonsede rundt og kiggede på grøftekanter som den vildeste nørd, det har jeg endelig kommet til sin ret, synes jeg selv. Maleriet, det forestiller en skade, som holder et hjerte, hvor der vokser masser af vilde blomster ud af. Og der er mange, der har et negativt billede af skaden, men i min verden, der er det en af de smukkeste fugle, vi har herhjemme. Og så synes jeg, at den er en overlever, den er stærk, den er klog, og det er nogle egenskaber, som jeg tænker er gode at have i hjertet. Og de vilde blomster, det er jo selvfølgelig fordi, at man samtidig med, at man skal være stærk, skal man også huske på at være blød og blid. Men selvom at de vilde blomster er blide eller fine i det, så kan de vokse på de mest barske steder. Så der er også en slags styrke i det fine. Så det er i hvert fald nogle af de tanker, jeg har omkring det her billede. Jeg håber, I kan lide det. Jeg er i hvert fald rigtig glad, og vil gerne dele det med jer. Kan I have en rigtig god dag. Hej.